Siden 2022 har Modelflyvning Danmark været fritaget for droneoperatørregistrering. Det skyldes en lempelse, vi havde fået indført i vores artikel 16. Men den lempelse er desværre bortfaldet nu, og det betyder, at alle MDK's piloter enten skal have deres egen droneoperatørregistrering eller flyve under MDK's nu oprettede droneoperatørregistrering, også kaldet en DOR. Flyver du kun fra MDK-godkendte modelflyvepladser, kan det give mening for dig at bruge MDK's droneoperatørregistrering. Du logger blot ind på din selvbetjening på modelflyvningdanmark.dk. Her kan du downloade din helt egen specifikke QR-kode med tilhørende navn og MDK-logo. Du skal selvfølgelig stadigvæk have et kompetencecertifikat eller være i gang med at tage et. Har du ikke selv mulighed for at printe disse labels, anbefaler vi, at du tager fat i din klubs sikkerhedsansvarlige, og I sammen får organiseret, at I måske førstkommende klubaften får printet labels til alle klubbens medlemmer, der ikke selv har mulighed for at gøre det, og så hjælpes ad med at få dem monteret, hvis det også er nødvendigt. Vil du derimod flyve uden for en MDK-godkendt flyveplads, skal du selv have et droneoperatørcertifikat. Det får du sammen med et kompetencebevis A1, A3, som du tager ved at gennemføre en test på droneregler.dk. Det personlige nummer, du får der, skal du så mærke alle dine modeller med, som du flyver med uden for en godkendt modelflyveplads. Det kan være en skrant, eller en mark, eller noget helt tredje. Så længe du overholder gældende regler for modelflyvning og droneflyvning i Danmark. Så det er egentlig ret nemt. Flyver du på en modelflyveplads, som er godkendt MDK, kan du flyve under Modelflyvning Danmarks DOR og printe de her labels fra selvbetjeningen. Flyver du uden for MDK på en skrant eller lignende, som ikke er godkendt, skal du have din egen droneoperatør godkendelse. Det label, du henter på hjemmesiden, der bliver printet ud, ser sådan her ud. Det behøver ikke blive printet i farver. Det er kun for et syns skyld, det er lavet sådan. Og det kan du enten printe på labels, der er selvklæber, eller du kan printe det på ganske almindeligt kopipapir, som du så sætter i din model. Det skal altid være fastgjort tilstrækkeligt, så det ikke falder af i farten. Og det skal selvfølgelig også sidde på en strukturel del af din model. Ikke et canopy, der kan falde af for eksempel, eller et sted, hvor det er svært at komme til. Ideen med det er nemlig, at der er en QR-kode herpå, som en myndighedsperson til enhver tid kan scanne og tjekke, at du har den fornødne registrering og forsikring.